foredrag med Jens Witt. Og jeg vil lige sige et ting først, klart kort. Vi håber jo, nu kommer der det her koncert klokken godt 8 herovre i Kongens Have. Og vi skal jo tale om freden, ikke? Jeg tror, vi også kan få ro. Hvad var det, Arke Jørgensen sagde? Nu har vi fået fred, kan vi så også få ro, ikke? Men lad os håbe, det går over, ikke? At vi kan, du kan tale salen op, så det kan gøre og så videre. Ja. Gør, hvad du kan, ikke? Ja. Og vi kører klokken 21, der kører vi videre med det sidste halvdel af den film, vi så i går, den der Til himlen og tilbage igen med Iben med Alexander og Desmond Moody, der taler sammen, ikke? Og vi tænker, at vi kører en 3 kvarter, 10 minutter, ja, hvor længe du taler, og så en kvarters karpause. Ja. Og så stiller vi spørgsmål til dig bagefter, det er nok det bedste, ikke? Så du får forhold til at sige det, du skal sige. Ja, ja. Og for de nye, der er kommet, så ligger der rundt omkring den her, den nye verdensindbrug, jeg har redaktør på den, efter Rolosen. Og det kan I tage et nummer af deroppe. Det er gratisbladet, som vi har taget 1000 med herover, og jeg har delt dem rundt til alle de der udleveringssteder, og vi har næsten delt dem alle sammen ud. Jeg skulle have haft endnu mere, jeg tror 3000, jeg skulle have 2000 med herover, kan jeg se i dag. Så de går virkelig. Og det går ud på alle de her kropsindåndmæsser og biblioteker og kulturhuse, hvor I alle sammen kan lægge dem ud. Og jeg har stadigvæk nogen tilbage, jeg skal fordele i lidt mindre kasser, end jeg havde lovet, fordi de er gået rigtig hurtigt, de her tidsskrifter. Og det er kun godt. Og ja, men det er vel sådan set det. Så først er der Jens Witt, og så er der film, og så er der også time bag efter pause og 40 time med. Kan vi give jer anden hånd? Tak skal I have. Ja, jeg har jo kaldt foredraget her i aften for at skabe fred i mig selv. Ja, starten på verdensfred. Og så har vi jo så musikken der udenfor, men det kunne også være en slags fred, hvis man har det fredeligt med den. Så skal jeg se, om jeg kan tale højere, som musikken spiller. Jeg tænkte, hvad skulle det hedde, når vi nu skulle handle om fred, og så tænkte jeg, at det var en god anknytning, sammenknytning. Og lige sige, at altså det at starte at skabe fred i sig selv, det er starten på verdensfreden, fordi der er nok ikke nogen mennesker, der ikke længes efter verdensfred, eller det er der i hvert fald ikke mange, hvis der er det, kunne ikke forestille mig. Men de fleste tænker jo, det er jo en utopi, hvordan i alverden skulle man få fred i verden. Og så er det jo ret god ting med Martinus, at han viser, at man skal bare skabe freden i sig selv, og så har man gjort sit bidrag til, hvad man kan med verdensfreden. Fordi det vil stille og roligt komme, og at alle vil skabe fred i sig selv. Og så kommer verdensfreden på den måde, så man behøver ikke at have dårlig samvittighed, hvis ikke der er fred i verden, og tænke, at det må være min skyld. Det er der jo faktisk nogle mennesker, der har det sådan, at de tager virkelig skyld på sig og føler, at selv verdens kæmpe store problemer, det er deres skyld. Skal se lidt på formålet med foredraget her. Jo. Skal se der var det. Ja. Som jeg skriver, når I går herfra, så kan I straks gå i gang med jeres bidrag til verdensfreden. Og hvis I gør det, så er der jo den gode ting, at hvis der så ikke er verdensfred, så er det i hvert fald ikke jeres skyld. Og hvis I omvendt ikke kan mærke freden i jer selv, så er det altså kun et spørgsmål om tid i det evige liv. Så bliver jeres oplevelse af uro og ulykke, det bliver omdannet til fred og lykke. Det er jo sådan grundprincippet i Martinus' verdensbillede, at han beskriver, at der ikke er noget, der ikke tjener fredens formål. Altså man kan sige, hvorfor er der alt det her ulykke, hvorfor er der alt det krig, hvorfor er der alt den nød og elendighed. Men det tjener jo altså det guddommelige formål at skabe fred, selvom det kan se mærkeligt ud. Men altså det med at forstå, at det forholder sig på den her måde, det giver også fred i sindet.
Så hvorfor du studerer kosmiske analyser? Jamen altså, det er jo faktisk for at skabe fred. Og fred skabes ved at få magt over sig selv. Så man kan sige, at de kosmiske analyser det er et redskab til at få magt over sig selv. Og vi plejer jo, eller altså mennesker som sådan, vi plejer at forsøge at få magt over andre mennesker. Som jeg skriver, når man ikke har magt over sig selv, så vil man have magt over andre. Og vi ser det overalt i verden, vi ser det i sagen, i rådet for Martinus Institut og uden for rådet. Man forsøger at få magt over andre mennesker. Og hvorfor gør man det? Martinus forklarer det jo med, at der i virkeligheden ikke er noget såkaldt ondt, der ikke skyldes uvidenhed. Og det er jo igen det, en nøgle til at skabe fred. Det er jo at forstå, at alverdens elendighed, alverdens smerte og angst og psykisk og fysisk smerte, krig og hvad vi har sygdomme, det skyldes kosmisk set uvidenhed. Så altså når andre er fjendtlige over for os og volder os skade, så gør de det i uvidenhed. Plus at det er vores skæbne, det er altså noget vi får tilbage, som vi selv engang har sendt ud. Og derfor så er det altså dybest set os selv, der er årsag til det. Og når vi så er årsag til det, så er det fordi vi selv har handlet i uvidenhed. Og på den måde, så er der ikke nogen at bebrejde. Og hvis der er nogen, man først og fremmest skal tilgive, så kan man sige, at det er et spørgsmål om at tilgive sig selv. Fordi at man bebrejder sig selv, at man synes, at jeg skulle have gjort det bedre. Jamen altså, jeg gjorde det så godt, jeg kunne ud fra den viden, jeg havde. Og på den måde er vi alle sammen i princippet ens, at når vi møder folk, som er ubehagelige over for os, jamen så gør de det også så godt de kan, og hvis ikke de kan gøre det særlig godt, så er de drevet af uvidenhed. Og så jeg en kunstner, som jeg synes, det var et fantastisk billede. En pistol, som så ender ud i korset, hvor Kristus er korsfæstet. Og jeg ved ikke, om den her kunstner har studeret Martinus, men jeg vil næsten tro det, uden at vide noget om det, fordi det er da i hvert fald så kosmisk, tænker jeg, som det kan være. Med pistolen som symbol for det dræbende princip, og netop hvordan det dræbende princip, at det er selvmorderisk, altså det ender med at afskaffe sig selv, man ender med at, på grund af at vi er evige væsener, så får vi den skæbne tilbage, vi sender ud, og det vil sige, når vi er dræbende, så møder vi en dræbende skæbne, og det bliver vi jo ked af, fordi det underminerer vores vilje, vores velvære, vores lykke. Så det ender jo med, det her med at være dræbende, det ender jo med, at vi kommer til Kristus, og det ender i en korsfæstelse også, men efter den her korsfæstelse, jamen der er der en opstandelse. Det er jo symbolisk ved, at hvis vi kan tilgive de ubehageligheder, vi kommer ud for, jamen det er den måde, vi bliver fri for. Altså det er den måde, vi bliver fri. Det er den måde, vi kommer ud af alt den mørke skæbne på. Hvorfor er der overhovedet ufred? Altså det er jo simpelthen fordi, at livet er evigt, og når livet er evigt, så må der være kontraster. Så altså når der er noget, som er vidunderligt og fuldkomment og fredeligt og lyksaligt, så må der også være det modsatte, noget, der er forfærdeligt. Men der er også sult og mættelse, og det vil i virkeligheden sige, at vi hele tiden, det der driver os gennem livet, det er det, vi længes efter. Det kan være svært at forstå, nu længes vi meget efter fred. Det kan være svært at forstå, at det at leve i den højeste lykke og den højeste salighed og føle sig ind med Gud og opleve himmeriges rige milliarder år,
Det kan være svært at forstå, at kan man også blive træt af det? Men det kan man. Altså, der går ganske vist milliarder og er der milliarder år. Martinus har ikke sat noget tal på, sådan på den måde. Men på et eller andet tidspunkt bliver det udvidet, også lyset, ligesom mørket, hvor vi er på et sted i udviklingen, hvor mørket er ved at være udlevet. Vi er rigtig godt træt af det, og vi længes efter lyset. Jamen, så kommer man i de højeste verdener til et sted, hvor man begynder at blive træt af uselviskheden, man bliver træt af lyset. Og det er igen, fordi man efterhånden faktisk ikke rigtig realistisk kan opleve noget mere, fordi der ikke er den mørke kontrast. Altså, til hvert billeddannelse, der skal der jo være en kontrast mellem mørke og lys. Og hvis ikke der er sådan en kontrast, så kan vi overhovedet ikke opleve noget. Så altså både mørke og lys er altså grundlaget for at opleve. Og Martinus har lidt vist det også i symbol nummer 36, det evige livs struktur, hvor han har de her seks forskellige grundenergier, bevidsthedsenergier, som svarer til de seks naturriger. Hvad hedder det? Hvor mørke ligesom kulminerer her, som er altså i slutningen af dyreriget, hvor vi befinder os, og lyset, det kulminerer her, det er altså tre riger længere efter, så her der er det han kalder det rigtige menneskeriget, visdomsriget og den guddommelige verden. Det er altså i det højeste lys i den guddommelige verden, hvor man er mest lige Gud, hvor man altså tænker, og så sker tingene, og det hele foregår faktisk på idéplan, intuitionsplan. Og Martinus har sagt, at det er meget, meget lidt, han egentlig kan fortælle om, hvad der sker i de her højeste verdener, udover at det er meget vidunderligt. Og man skal nok forestille sig, at det svarer måske, hvis en atomfysiker skulle fortælle et 3-årigt barn om atomfysik, eller jeg ved ikke, hvad vi skal sammenligne det med. Men udover at han kan sige, at det er meget vidunderligt, så har vi slet ikke rigtig evner til at forstå, hvad der egentlig foregår i de der højeste verdener der. Men det, der sker, er altså, at vi begynder faktisk i de der højeste verdener at have udlevet lyset og have udlevet uselviskheden. Og så begynder vi at huske tilbage og komme over i det, han kalder salighedsriget, som er en ren hukommelsesrig, at det er den indre verden, hvor man lever i minderne. Men Martinus bruger udtrykket guldkopier, fordi at vi kender det allerede nu, at hvis vi husker tilbage på noget, der skete for mange år siden, så får det sådan en gylden skær over sig, det man synes, at det var rigtig hyggeligt. Og nogen, der har været soldat, de sidder som gamle mennesker, gamle mænd, og tænker, hvor var det hyggeligt, dengang vi var soldater. Og det var nok egentlig ikke særlig hyggeligt, det var nok mange strabasser. Men altså, med tiden, så får alt sådan et gyldent skær over sig. Og det er jo bare inden for et liv. Og så skal man forestille sig i milliarder og milliarder år, og man anlægger den her kosmiske bevidsthed, altså intuitionen, evnen til at forstå, hvorfor at man kommer ud for alle de her grimme ting, som man ikke forstår her i den verden, hvor vi er i dyreriget, og ja, vi kalder os mennesker, og Martinus siger jo, det næste rige, det er det rigtige menneske, vi er ufærdige mennesker, kalder han det. Det er ikke nedsættende, jo, men altså, det er jo, altså, han kalder det dyreriget, og så det næste rige, menneskeriget. Men altså, der kommer vi altså til at leve i en højeste salighed, hvor det, der driver den her salighed, det er altså mindet om selviskheden, altså om det her med at være sig selv nok og leve på bekostning af andre. Og det er det, man så længes efter der, og det er jo så det, at man begynder at komme ind i den fysiske verden igen. Først som i mineralriget, og så efter lang, lang tid, så bliver man, kommer man ind og bliver planter, og så videre til dyreriget. Og det er altså en længsel efter at opleve den her selviske måde at leve på. Og den her selviske måde, den tænker vi jo nu, jamen det er da ikke særlig rart. Men det må man huske på, at det er det, når man er
når man er mæt af det modsatte, så er det, så er det noget, man har en dyb længsel efter. Og for eksempel altså i dyreriget, det er i det store hele en paradisisk tilværelse, dyrene har. Selvfølgelig ikke lige i det øjeblik, hvor de bliver dræbt og forfulgt, men altså det er kun en kort, typisk en kort periode, og hvis de bliver hurtigt dræbt, hvad de som regel gør, så kommer de hurtigt over på det åndelige plan og får en hvileperiode, en paradisisk tilværelse, det er også. Og så fødes de igen i en ny organisme. Så er der selvfølgelig undtagelserne med, hvordan mennesker nogle gange mishandler dyr i industri og vivisektion og forskning og alverdens ting. Og det er jo voldsomt, men det er ikke hovedreglen for dyrene. De lever altså i noget, der er meget paradisisk. Og det er det, at vi skal prøve at tænke på, at det der, det er jo symbolet mørket gennem indvielsens mørke, kalder Martinus det, dommedag og Ragnarok. Og det er jo ligesom kulminationen af mørket. Det er jo altså, når det hele kulminerer i lidelse. Men altså forud for det, der har der jo altså gået en tilværelse som vikinger og som dyr, som, altså, hvor vi faktisk har været trives godt med den måde at leve på. Og det er jo så det, at her der kommer der jo så en mørk skæbnebue, og vi svarer igen med en mørk skæbnebue. Og det er jo så hævnens princip, og det er det, der fører til dommedag. Men altså efterhånden, som man bliver mæt af den måde at leve på, at man tænker, at det kan ikke være ret, at man skal hævne sig, der må være en højere mening, jamen så begynder man at i praksis at kan forstå, at det er tilgivelsen, der skal til. Altså når man møder en mørk skæbne, så er den eneste måde, man kan neutralisere det på, det er ved at tilgive det. Men altså, der må man så forstå, at om milliarder år, der vil vi blive mæt af den her uselviskhed. Der vil vi kunne den på ryggraden, så at sige. Og så vil vi igen lede længes efter et nyt dyrerige. Og sådan vil det foregå i alt, i al evighed. Og altså, det er jo så, hvad skal man sige, det er også nøglen til, hvorfor er der uvidenhed. Altså, når nu uvidenhed er årsag til så mange problemer, og så en ulykkelig tilværelse og lidelse og smerter, var det ikke bedre, hvis ikke der var uvidenhed? Men det kan altså ikke lade sig gøre. Der er lige nøjagtigt den minimum af uvidenhed, som der er nødsat til at være, for at vi i al evighed kan leve i den størst mulige velvære og glæde af tilværelsen. Så har jeg fundet en nøgle til fred. Så kan man jo tage og dreje på den, hvis bare det var så nemt. En ting, der er vigtigt at blive klar over, det er jo det der med, at Det kan nemt føles, som om livet forfølger os. At vi går rundt og har ikke gjort noget forkert, og så er livet ude efter os. Og at det føles også som om, at mange mennesker de tror, at døden det er endeligt. At når man dør fysisk, så er det endeligt. Men begge dele det er faktisk en kæmpe stor illusion. Livet forfølger os ikke. Kosmisk set forfølger vi os selv, og livet det er evigt. Vi kan ikke miste livet. Vi kan miste vores fysiske organisme, men det er kun, når den ikke kan bruges mere. Og det er jo noget, vi kan være glade for. Vi får en ny, frisk organisme igen. Og det er det, vi skal frem til, at den eneste, der kosmisk set forfølger os, det er os selv. Så når vi møder nogen, der forfølger os, jamen så er det fordi, vi har den skæbne til gode. Og andre, jamen de repræsenterer enten vores nutid, eller vores fortid, eller vores fremtid. Så hvis nu vi møder nogen, der forfølger os, og vi siger, jamen det vil jeg da ikke gøre, så er det vores fortid, vi står overfor. Men altså, så vil jeg være forstående over for dem, der forfølger os.
Vi må selvfølgelig godt beskytte os. Det skal bare ikke være med vrede og hævn og hissighed. Men det skal være ud fra en forståelse fra, at først jeg får bare tilbage det, jeg egentlig selv har sendt ud. Og den her person, der forfølger mig, han kan ikke andet. Han lever i uvidenhed, eller hun ved, om det er andet. Der er ikke nogen grund til at bebrejde den her person noget. Det er mig selv, der har forårsaget det. Der er heller ingen grund til at bebrejde mig selv noget. Og så er der jo det her ved det, fordi at, hvad er det så med de her lidelser? Fordi hvad fører de lidelser til? Og de fører jo altså til det guddommelige, at den humane evne, evnen til at føle med andre, evnen til at føle andres smerter og lidelser, det er den udvikler. Og kan ikke udvikles på andre måder. Så hvis vi siger om nogle mennesker, og vi ser nogle mennesker, nej, hvor er de dog inhumane, og de kan ikke føle andres smerte, de tænker kun på sig selv og lever på bekostning af andre. Jamen det er fordi, de har ikke den her humane evne. Og hvis vi har den humane evne, så er det noget, vi har lidt os til, så er det noget, vi har grædt os til. Det er altså kun gennem lidelserne, man får det. Så på den måde er altså lidelserne guddommeligt gode. Men det er jo selvfølgelig ikke sådan, at man, altså hvis man er vis, så går man jo ikke målrettet efter lidelserne. Man går jo efter at ikke skabe lidelser. Men der er jo det ved det, at det umodende menneske, det vil jo typisk skabe lidelser, som det ikke er klar over, fordi det ved ikke, hvad det gør. Hvorimod det meget modende menneske, det kan finde på at påtage sig lidelser. Men det er det godt klar over, det kan det finde på for at hjælpe andre mennesker. Så det er forskellen. Men altså, det er jo spørgsmålet om, at man ved at finde ud af, at man selv forårsager alle tingene i livet, at man egentlig ikke behøver at forfølge nogen, men man bare behøver at forstå, hvordan tingene hænger sammen, og så begynde at træne sig op til at leve for helheden, i stedet for at leve på bekostning af andre. Og det betyder jo også, at altså, hvis vi oplever fred, så er vi dybest set også selv årsag til det, altså alt det gode, vi oplever. Men hvis vi ikke oplever fred, så er det ikke fordi, at vi undermåler eller mindre værdige eller sådan noget der. Det har ikke noget med det at gøre. Fordi der er også nogen, der tænker, hvorfor skal vi straffes så hårdt? Og det skal vi heller ikke, fordi der er i virkeligheden ikke nogen, der bliver straffet. Altså det er igen det, at det er jo ikke noget straffeprincip. Karmaen, det er jo ikke noget med, at når du har været led mod ham, så skal du få igen, fordi du skal straffes. Men det er simpelthen en måde, at vi bliver bevidst om, hvad det er, vi laver, at vi faktisk gør det mod os selv, og at at vi udvikler den humane evne, at vi udvikler forståelsen af, at det der med at straffe, det er i virkeligheden uvidenhedens måde at kigge på tingene på. Så vi skaber altså både freden og ufreden, men vi gør det i uvidenhed. Og så kan man sige, jamen altså ufreden, den føles engang behageligt. Altså, da vi var vikinger, for eksempel. Eller når tigeren, den angriber sit byttedyr, så får den noget at spise. Det er ganske behageligt for den. Og den har ikke noget... Det er naturligt for den også. Den har jo ikke noget samvittighedsproblem, at den tænker, ej, jeg skulle ikke have spist det larm der. Og hvis den tænker sådan, jamen, så vil den dø af sult, jo. Så det er igen, at... Og så at ufreden, det er jo en forudsætning for freden. Så altså, der er mange, der siger, at når der er sådan en ufred i verden, så kan der ikke være nogen Gud til. Og hvis der er en Gud til, så kan det i hvert fald ikke være en kærlig og almægtig og alvis Gud.
Men det er tværtimod sådan, at ufreden faktisk jo bekræfter, at der er sådan en Gud til. Fordi at vi må forstå, at ufreden er forudsætning for freden. Det er den, der udvikler den. Det er den, der giver os visdommen. Det er den, der gør, at vi udvikler skelneevnen. Sådan vi med 100% sikkerhed kan sige, at det der skal man ikke gøre, det der skal man gøre. Fordi det er jo en anden ting, når vi nu så begynder at studere kosmiske analyser, og så man siger, jamen det er fint, og så skal man tilgive, og så skal man være god. Ja, det er jo fint nok, men hvis man så går ned på detaljeplan og tager nogle konkrete situationer, og siger, jamen hvad vil det så sige at være god i den her situation? Hvad vil det sige at være tilgivende i den her situation? Og det kan vi se også bare inden for sagen her, hvor der kører retsforfølgelse fra rådets side, at de synes jo, at det kan de godt gøre, uden at der er noget hævnende i det. Det kan jeg jo godt undre mig over, det er der nok også mange andre, der kan undre sig over. Men det viser, at selvom man har læst de her analyser, og selvom man kender grundprincipperne i det, altså der er nok ikke så mange, når de har læst analyserne, som siger, ej, men skæbneprincippet, det findes ikke, eller livet er ikke evigt, eller sådan noget der. Det, så langt kan man godt blive enig, og man skal tilgive, det kan man også blive enig om, fordi det er ligesom de store, grove analyser. Men når det kommer til praksis med, jamen, hvordan lever man det så, hvad siger der kærlig, så er der meget, meget forskellige meninger om det. Og nogen vil sige, jamen, nogen er låst fast i deres tankemønstre om, hvad der er kærligt, og det ønsker de ikke at blive udfordret på. Men det er de altså ganske ubevidste om. Så hvis man sådan ligesom udfordrer dem på det og siger, jamen, er det nu kærligt, det der? Altså, hvordan kommer du frem til, det er kærligt? Så vil de føle et stort ubehag. Så vil de føle, at altså, sandsynligvis det er skræmmende og irriterende og sådan noget der, fordi at det har de ligesom, det er den måde, de ligesom har skabt tryghed i sig selv på. Så vil de opfatte dig, hvis du spørger om det, som, du er da vist lidt negativ, og skulle du ikke hellere være kærlig? Så altså, man kan altså komme til at tænke på, at det at være kærlig, at det kan man have en opfattelse af, at det er noget, altså det i virkeligheden er noget andet, det modsatte af det, man tror det er. Ja. Ja. Sådan er det jo. Altså, uanset hvad man oplever, så er det kosmisk set en guddommelig velsignelse. Og der er jo ikke nogen straf i det. Det er altså, enten er det underholdning, og så er det behageligt, eller også er det forberedelse til noget, der bliver behageligt. Altså, der er det en læringsproces, så, og det kan jo også være begge dele, men altså, sådan groft sagt, så er det enten underholdning eller undervisning. Og det er altså undervisning i, at det er hele tiden et møde med Gud. Altså, vi møder Gud hele tiden, og vi får feedback. Men det, der så går ud på for os, det er jo så igen at tolke det her feedback, vi får. Hvordan skal det så forstås? Og der er det igen med skelneevnen, om den er udviklet. Og hvis ikke den er tilstrækkeligt udviklet, jamen, så kan vi jo ikke tolke rigtigt. Og så så må vi igen lave fejltagelser, det fører så til nye lidelser. Og så undrer vi os over, hvorfor kom den lidelse så. Men sådan bliver vi hele tiden klogere. Og det vil sige altså også, når vi efterhånden får flere og flere lidelser fyldt på, så bliver vi også mere og mere forfinet og følsomme. Og når det er så koblet sammen med vores tænkeevne, som også, altså vores logiske evne, som også udvikles, så begynder vi jo at kunne nænde og gøre flere ting, og vi begynder at blive bedre til at analysere de situationer, vi er i. Så vi kan altså både mærke noget mere, og vi kan tænke noget mere logisk. Og det er den sammenhæng mellem at kan tænke logisk og samtidig at kan mærke, hvad der foregår, som altså udgør næste kærlighed. Og det vil så også sige, jamen altså, fordi
det der taknemmelighed, det er jo ikke noget, man sådan skal påtvinges. Altså, nogen kunne måske tænke en eller anden sadist, som vil sige, at når han så piner sit offer, så skal du også være taknemmelig. Men det er jo ikke sådan en taknemmelighed. Men det er jo et spørgsmål om, at når man begynder at studere de her analyser og finder ud af, jamen, hold da op, hele den evige verdensplan, hele strukturen, alt hvad der sker, er til gavn og glæde for alle levende væsener i sit slutfase. Det er udelukkende for at skabe lys og lykke i al evighed. Det er der egentlig kun grund til at være taknemmelig over. Og det er jo det, hvis vi begynder at kan se det sådan, så bliver det jo ikke en anstrengt taknemmelighed. Så bliver det jo en spontan, altså en taknemmelighed, fordi at vi kan se, hvordan livet er. Og der er det jo det, at når vi føler den her taknemmelighed, jamen så er vi egentlig i den højeste tilstand. Altså det er der, vi også kan begynde at få kosmiske glimt, som så med tiden altså vil udvikle sig til kosmisk bevidsthed. Ja, der er jo det her med, at Martinus viser, at alt er så godt jo, fordi at enten er det et behageligt gode, eller også er det et ubehageligt gode. Men så er der nogen, der føler, at det der med, at alt er så godt, det er jo ikke altid, det føles sådan. Og så bliver det nærmest, at det kan blive en pine at tænke på, hvis man nu føler sig rigtig skidt tilpas, og alt er så godt. Men så bliver det jo igen den der nærmest statistiske måde at forvrænge tingene på. Fordi det er jo ikke noget, man skal pine sig selv eller andre med. Det er jo lidt ligesom også i Indien, hvor man tror på karma og reinkarnation, men hvor der er mange, som ikke har den her humane evne, så de bruger egentlig den her tro på altså til at retfærdiggøre deres egen manglende medfølelse, at de er fattige, dem der, ja, de har det skidt, men dem skal man ikke hjælpe, fordi det er deres karma. Og det er jo en fuldstændig, det er jo en misforståelse af tingene, at det viser, at man har faktisk fået den her viden, før man er moden til det. Ja, altså i virkeligheden er der jo ikke noget, selv det aller værste, man kan opleve. Det er en oplevelse af Gud i forvrænget form. Og altså, det er det her med, at det er, at man har længtes efter alle de ting, altså at spise kundskabens træ, altså at spise de selviske frugter, som smagte godt dengang. Og så nu at spise af livets træ. Og det er det her skift igen. Og det er igen det her med at kan se, at altså, de her forfærdelige lidelser, ja, det der er forfærdeligt ved det, det er jo, at det er så smertefuldt, og også at man kan leve i en overtro, altså med at man for eksempel mister dem, man elsker, at man tror, at man mister dem, man elsker, eller man tror, at man selv dør. Eller man tror, at man kan blive lykkelig ved at udrydde sine fjender, slå sine fjender ihjel. Men det er jo en kæmpe overtro. Og når man kommer ud af den overtro, og ved, at livet er evigt for alle, og vores fjender, jamen dem, der forfølger os, eller dem, vi ikke selv kan lide, jamen om mange tusind år, eller om nogle tusind år, så vil vi alle sammen være i det rigtige menneskerige, så vil vi være i himmeriges rige, og så vil vi kun have den dybeste sympati for hinanden. Og så kan den her slide for at finde sig selv, det er i virkeligheden ikke så svært, som man nogle gange tror, fordi alt, hvad man oplever, det er i virkeligheden sig selv. Og det hænger sammen med at finde Gud, og man skal finde Gud. Jamen alt, hvad man oplever, det er Gud.
Der er ikke noget, man oplever, der ikke er Gud. Men der er jo, det er jo fordi, at det kan vi ikke rigtig forstå, og det er jo fordi, vi har nogle forestillinger om, hvordan Gud skal være. Og han skal være alkærlig, almægtig og alvis. Det kan han kun gøre, det kan kun være ved os at være det modsatte. Og det er jo det, han har en primær og en sekundær bevidsthed. Og den primære bevidsthed, jamen det er det højeste lys, og den sekundære bevidsthed, det er al selvbeskeden. Og det er i virkeligheden at se, at alle manifestationer er Guds manifestationer. Og vi er faktisk et med Gud. Altså, Gud er jo i alting på én gang, og hvor vi er trin for trin. Men det er jo ikke bedre at være Gud, end det er at være os. Og det er ikke bedre at være os, end det er at være Gud. Det er ligesom to arbejdsforhold, der er gensidigt afhængige af hinanden. Gud er nødt til at være Gud, og vi er nødt til at være Guds sønner. Det har ikke noget med sønner at gøre. Altså, det er jo både den feminine og den maskuline pol. Vi er jo alle sammen kosmicitet. Der har vi jo begge poler, den feminine og den maskuline pol. Og så er det kun en meget lille periode her i dyreriget, hvor vi er hanner og hunner. Resten af tiden er vi dobbeltpolede. Og når vi så kommer igen i næste spiral og i dyreriget igen, så dem, der var hanner før, de er nu blevet til hunner, og dem, der er hunner, de er blevet til hanner. Så vi er jo faktisk alle sammen begge køn. Og der er også nogen, der kan, de bryder sig ikke rigtig om, at Martinus kalder det gudsønner, eller Gud for faderen. Og han beskriver jo, at det er jo ikke sådan, det skal ikke forstås som hankøn, fordi det er jo dobbeltpolet. Så har han jo selv fundet et nyt begreb, og det kalder han så moderenergien jo. Der har jeg så ikke hørt nogen, der har protesteret over, at det ikke er faderen. Jeg tror, han har haft sit hyre med det, fordi uanset hvad han havde skrevet, han skal også skrive på en måde, så man nogenlunde kan forstå det. Og han har jo, hvis man læser det, så kan man jo godt se, at der er begge dele, men der er alligevel nogen, som synes, at det skal man ikke. Man skal ikke sige gudsønder. Fordi man kalder også halvkønsvæsener, men der er noget værre. Ja, halvkønsvæsener, ja. Men det igen er det jo, det er jo, der er jo ikke noget nedsættende i det. Det er jo bare, at den ene pol er latent. Og der er jo det ved det, at altså, der er jo ikke nogen, der ikke er blevet fuldkommende, uden at have været lige så slemme som alle os andre. Altså, når vi kigger på alle de forfærdelige ting, vi gør ved hinanden, og slår hinanden ihjel og tortur osv., jamen, det er en del af lektien i det evige liv. Men det er jo det, der gør, at altså, når man torturerer, så er det jo fordi, man har meget lidt medfølelse med andre mennesker. Men så bliver karmaen jo, at man selv kommer ud for tortur. Og man skal jo ikke tortureres ret længe, før man finder ud af, at det ikke er særlig rart. Og så er det jo også, Martinus siger, at dem, der er pint til døde i koncentrationslejre, f.eks. under 2. verdenskrig, man skal ikke regne med, at de råber hurra for krig og militarismen, og de fødes igen. Så selvom krigen er grusom, så det er den jo i et her nu perspektiv. Og det er jo godt, man kan føle med de mennesker. Det er jo den humane evne, der føler med dem. Men i et evighedsperspektiv er krigen jo ikke grusom, fordi krigen afskaffer sig selv. Krigen giver alle de lidelseserfaringer, som skal til, for at blive i stand til at med sikkerhed at skabe fred og ikke at skabe krig. Ja, og det vil jo igen sige, at altså alt, hvad vi oplever, det er os selv i forskellige afskygninger. Det kan repræsentere vores fortid, vores nutid eller vores fremtid. Men hvis vi ser noget, der er smukt, så er det vores egen skønhed, vi ser. Og hvis vi ser noget, der er skræmmende, så er det også os selv, noget med os selv, der er skræmmende. Og det vil jo sige, at når noget er skræmmende, så har vi mistet kontakten til visdommen. Vi har mistet kontakten til Gud. Det vil sige, at vi lever i uvidenhed. Og det er nødvendigt i det evige liv, og det er kun midlertidigt. Og det er jo ikke nogen straf. Det er en del af lektien. Kristus skulle det også igennem, og Martinus skulle det igennem. Altså ikke det her liv, han havde nu, men altså for mange liv siden. Vi skal alle sammen det samme igennem. Det er ikke noget, vi behøver at se ned på os selv eller andre, fordi de er primitive.
man er nødt til at være primitiv, før man kan blive højudviklet. Og når man er så højudviklet, så bliver man træt af det, og så bliver man primitiv igen. Så på den måde er det jo ikke primitivt. Det er bare lige en måde at beskrive det på. Og så har jeg så tegnet sådan en skitse her af den ufærdige bevidsthed. Og det er fordi, jeg tænker, jamen, Martino snakker om, hvad hedder det, det han kalder vores ufærdige sider. Og det er jo altså vores evner til at ikke at være kærlige. Og så er de jo ofte ubevidste. Og det er vores nedarvede evner fra dyreriget. Altså evnen til at hævne os, og evnen til at kamuflere os og være uærlige og være listige og snu og leve på bekostning af andre. Og jeg tænker, at det sidder ligesom et lag rundt om, altså i vores bevidsthed. Og så har jeg jo tegnet det sådan her med en trekant, fordi det er jo det, Martinus bruger med det træne i princip om det levende væsen. At Gud er jo, kan vi jo komme til at opleve utilsløret. Men der er ligesom et tilsløringslag i vores bevidsthed, som er alle de her ufærdige sider. Og det er jo baseret på uvidenhed, så derfor har jeg kaldt det uvidenhedslaget. Og jeg har også tænkt, at det kunne kaldes floklaget, fordi det er også flokbevidstheden. Det er måden at tænke ligesom den flok, man er i. Dyrerigets autoriteter, altså det vil sige, at magt er ret, altså den, der har magten, den stærkeste ret. Altså den stærkeste får ret, den, der har flest penge får ret, i stedet for den, der har ret får magt. Det er jo det, der er et rigtigt menneske. Men det er altså de vaner, autoriteter, og man kan sige, det er også mor og fars væremåde. Altså fordi, når vi i tidligere liv har været brutale, og det har vi jo, når vi så fødes igen, eller og vi er blevet forfulgt også i tidligere liv af samfundet, fordi vi selv har, altså vi skiftevis er forfølgere og dem, der bliver forfulgt. Og når vi så fødes ind og får en far og en mor, så kan de jo også repræsentere nogle af alle de her dyrerigets traditioner. Og det er jo så forskelligt igen selvfølgelig, hvad det er for nogle forældre, man har. Men det er sådan et lag, der ligesom kan sidde i os. Og det er ligesom det, hvis ikke vi har bevidstgjort de ting i os, så er det altså gennem, altså vi er ikke bevidst om det lag. Men det er den måde, vi sanser Gud på. Altså, det kan være, at vi enten ikke ser Gud, eller vi ser Gud i et tilsløret form. Vi har en forestilling om, hvordan Gud er. Og det er jo så typisk, at vi ser Gud i vores eget billede. Altså Martinus kalder det den længst levende afgud. Det har han altså en bog, der hedder sådan, hvor han beskriver det her med, at vi kan tro, at vi tilbeder Gud, hvor vi i virkeligheden tilbeder os selv. Og altså alle de her, det her, nå, kan vi lige det her lidt, måske. Altså alt det her lag her, det er ubevidste vaner og talenter, de ligger heroppe i overbevidstheden, hvor de kommer med fra liv til liv, fordi vi har bygget dem op i tidligere liv, og dem får vi så med ned. Og altså der er så en genspejling hernede, det skabte, i Martinus har udtrykket natbevidstheden, men det behøver ikke at blive alt for teknisk i det, men det virker altså ned i vores psyke. Og det er jo altså de her, det er det her lag, man ligesom skal gennemskue. Og man kan også, altså man kan sige, oven på det her lag kan man også bygge de kosmiske analyser, hvis man ikke rigtig har forstået dem. Så bliver det ligesom et intellektuelt lag, hvor vi ligesom kan argumentere for det her. Det er sådan en camouflage, hvor vi ligesom lyver for andre, men er usande. Fordi man kan sige, jamen lyver vi, altså vi er ikke bevidste om det måske, eller det er sådan noget halvbevidst noget. Men de der kosmiske analyser, de kan jo så blive blandet ind, sådan så de egentlig bliver et yderligere forsvar for egentlig at komme i kontakt med Gud, og komme i kontakt med os selv, og komme i kontakt med vores næste. Fordi det bliver sådan nogle, nærmest nogle mantraer, eller sådan nogle intellektuelle labyrinter, hvor vi
hvor vi til synlande får det til at blive logisk, men, men det giver ikke en indsigt, det giver ikke en forløsning. Og alt det her, det er jo også et spørgsmål om, altså, at vi skal forlade flokken og dyreriget og gå fra egentlig meget banalt hævnprincippet til tilgivelsesprincippet. Altså i sin grundessens, så er det jo egentlig meget simpelt. Men det drejer sig jo først om at finde ud af, at det er det, man skal. Og så finde ud af, hvad vil det egentlig sige at tilgive. Altså nogle situationer siger han også, de er jo så sparede. Så uanset hvad man gør, så bliver det noget ondt. Hvis du gør det, så er det brutalt, og hvis du gør det der, så er det også brutalt. Jamen, jeg vil ikke gøre noget brutalt. Jamen, så må du gøre det, der er mindst brutalt. Og hvad er så det, der er mindst brutalt? Jamen, det er jo så vores skældnævn, der skal finde ud af det. Så kan vi snakke sammen, og så kan jeg sige, jamen, jeg siger, det er A. Og så snakker jeg med dig, og du siger, jamen, det er B. Og det er ikke sikkert, at vi kan blive enige om det. Og Martinus har sagt, jamen, det er ikke så vigtigt, at vi er enige om analyserne. Det er vigtigt, at vi er venner. Og det er jo fordi, at vi må også forstå, at altså det er skældnævnen, at vi har forskellige skældnævner, og derfor kan vi ikke, med forskellige skældnævner kan vi ikke blive enige om analyserne. Vi er nødsaget til at forstå dem forskelligt, indtil vi har tilstrækkeligt mange erfaringer til at forstå dem ens. Og altså, så har jeg ligesom prøvet at beskrive, hvad forstår man egentlig ved flokken? Altså, det er jo det, man gør. Altså, det er jo sådan vaner og traditioner, samfundets forventninger, mor og fars forventninger, dyrets forventninger. Der ligger sådan et pres på, at hvis du skal være, altså fra dyrets, fra flokkens perspektiv, at hvis du skal være god, og hvis du skal være ordentlig, og hvis du skal være et godt menneske, så skal du leve op til de her forventninger. Og det vil sige, hvis du ikke lever op til de forventninger, det kan godt være temmelig skræmmende jo, fordi så står flokken her jo og dømmer dig og siger, du går ikke væk. Altså, vi har for eksempel H.C. Andersen med den grimme ælling jo, der bliver kanøflet, fordi at, det var sådan en svane. Men det vil man jo ikke have været godt, hvis man er ænder, så er en svane jo forkert. Og det er jo til, i virkeligheden det at stå op, for det humane, altså det, man har oplevet, er det humane. Det kan godt være skræmmende, fordi at det her lag, som jeg nævnte før, det reagerer med frygt. Ikke? Hold det op, for man har masser af erfaring for, at hvis man går imod autoriteterne, jamen, så bliver man forfulgt med tortur og henrettelse og alverdens ting og sager. Så det er sådan set noget, man skal være forberedt på, at det at stå op og stå for det, man er sikker på, er det rigtige, det kan godt udløse frygt i bevidstheden, fordi at det er den der vanebevidsthed, som frygter for livet. Men der er det jo igen, at med analyserne og med bøn, at man kan træne sig i, jamen, når jeg kan se det her, det rigtige, eller hvis jeg kan ikke se det forkert, så er jeg nødt til at gøre det her. Og så skal jeg ikke lade mig styre af frygten, så må jeg lade mig styre af hvad jeg opfatter med hjerte og forstand, som er det rigtige. Så det var det, jeg skriver her, at det aktiverer frygt for flokkens forfølgelse. Fordi at flokken vil jo opfatte dig som forkert og umoralsk. Og det er de følelser, som du typisk vil få, hvis du er i gang med at forlade flokken. Så det vil sige, at når du gør det rigtige, så kan du alligevel føle, at du gør noget forkert. Fordi at der er et pres på dig om, at ej, nu gør du altså noget forkert, nu er du ikke kærlig. Men der må man også huske på, at Kristus var også forkert set fra flokkens synsvinkel. Han var jo ikke forkert, men altså det er han jo fra magthavernes synsvinkel. Han helbredte på sabbaten, og det måtte man jo ikke. Det var ulovligt. Han satte ikke sit lys under en skæppe. Han sagde endda, at jeg og faderen lige et. Jamen, det regnede man jo som det rene gudsbespottelse. Han lod sig ikke kunne nære autoriteter,
den påpeger deres falskhed, deres som godhed forklædte primitivitet. Der var noget med nogle kalkede grave og sådan nogle ting der. Det er jo det, at når man påpeger det, jamen, så bliver man upopulær. Det kan ikke undgås. Og derfor blev han da også korsfæstet. Men korsfæstelsen, det var vejen til opstandelsen, fordi at han vidste, at det var det, han skulle. Og han tilgav sin bødel, og han tilgav dem, der forfulgte ham. Fordi han vidste, at de fungerer på den måde. Og det er jo igen, altså det er en måde også at overvinde frygt, udover at man kan bede om hjælp til det selvfølgelig. Og så forstå, at jamen, de er jo prædestinerede til at reagere sådan. Dem, der virker skræmmende, der er egentlig ikke grund til at være bange for dem. Det er mere grund til at have ondt af dem. Fordi at de lever i den uvidenhed, at de tror, at du er deres fjende, at du egentlig skal forfølge. Eller de er måske ikke engang klar over, at de forfølger dig. Altså, men det er jo uvidenhed, der driver dem. Og det er jo også det, der fik Kristus til at få ondt af dem, at han sagde at tilgive dem, for de ved ikke, hvad de gør. At det er jo faktisk synd for dem. Altså ikke på en nedladende måde, men altså, at man må forstå, at de lever i den uvidenhed. Ja. En anden ting, jeg tænker på, det er jo det her med, at mange de tænker ikke på, at alle er jo elsket, men vi kommer jo ud for skæbnesituationer, som er hårde, og hvor vi føler og kan føle, at vi er uelskede. Fordi dem, der er omkring os, de er ikke i stand til at elske os, eller de er i hvert fald kun i stand til at elske os i meget begrænset udstrækning, og de er kun i stand til at se os i meget begrænset udstrækning. Jeg vil sige, det er jo karma fra, at vi selv har været på samme måde. Vi også har haft nogle børn, som vi heller ikke har kunne se rigtigt. Og det har vi jo ikke kunne gøre for det er jo uvidenhed. Og når vi så oplever det her, så skal vi igen skille det ad. Men altså, der er jo den første reaktion på at opleve, at man ikke er elsket, det er jo som barn i forhold til voksne, at man kan ikke rigtig forestille sig, at det er forældrene, der er forkert. Så derfor vil man som barn typisk sige, at det er mig, der er forkert. Og så ligger den igen som en vane i bevidstheden om, at jeg er forkert. Jeg er ikke elsket. Og så går man ud igennem livet og søger efter nogen, som kan forstå mig. Bare jeg dog kunne blive forstået, bare jeg dog kunne blive elsket. Og så møder man den ene efter den anden, som, jo, der var en der sådan nogenlunde kunne elske, men nej, der kunne han alligevel ikke forstå mig, eller der kunne han alligevel ikke forstå mig. Og sådan er det jo. Altså, der er jo ikke nogen, der er ikke nogen ufærdige væsener, der kan forstå os til bunds, men alle færdige væsener kan jo forstå os til bunds. Og alle færdige væsener, altså på det åndelige plan, elsker os jo ubetinget, og altså, det er jo det at give slip på det der behov for, dem, der ikke kan elske os, eller dem, der ikke kan forstå os, at de skal gøre det, ligesom at forstå, at vi er elsket. Fordi det genererer ellers også meget frygt og meget, man kan blive ulykkelig. Så altså, vejen til fred, det er jo de afkald behovet for at blive forstået. Altså, det er jo ikke sikkert, at man er omgivet af folk, der i øjeblikket kan forstå en. Men man skal nok komme i selskab med folk, der kan forstå en engang i fremtiden. Der er jo også en eller anden grad af forståelse altid, men det er mere det der med at forstå, at det er ikke sikkert, vi kan forstå hinanden. I afkald på retten til at føle dig fornærmet. Altså igen det der med, at han bliver opført sig fornærmende. Jamen det går han, han kunne ikke andet. Men hvis du vil være fri af hans fornærmende måde at være på, så skal du sige, jamen så behøver jeg ikke at lade mig fornærme. Det er også noget, man kan træne.
kend dig selv, kend livet, kend analyserne. Altså det er jo at bruge analyserne til at undersøge sig selv og finde ud af, hvad er det, der foregår i mig? Hvad er det for nogle følelser, der går i gang? Hvad er det for nogle fornemmelser? Hvad mærker jeg i min krop? Hvad tænker jeg? Hvad sker der i relation til mine mennesker? Hvad vil jeg gerne? Alle de her ting her. Og undersøge alle de her ting. Så altså bruge analyserne på den måde. Altså mærk efter og lyt. For det er jo igen det, at det er noget organisk. Altså, det kan ikke hjælpe noget, at man sådan mekanisk kommer med en tjekliste og siger, fint vegetarisme, fint, man drikker ikke alkohol, fint, man skal ikke ryge, fint, og man skal ikke have noget seksuelt forhold med et andet køn, og så videre, og så videre. Men altså, fordi alle de ting, der er jo ting, der på et eller andet tidspunkt med udviklingen holder op, og man kan jo godt begynde, men man kan jo begynde at finde ud af, hvad er rigtigt for mig? Altså, hvis man nu synes, jeg kan rigtig godt lide engelsk bøf, ikke? Så er man nok ikke helt der, hvor man er klar til at droppe den engelske bøf, vel? Men hvis man nu synes, at det engelske bøf, det jeg har jeg bestemt ikke lyst til, så er det ret nemt at skille sig af med den vane. Man kan ikke rigtig komme af med vanerne, før man er færdig med dem. Og så nogle gange er man i dilemma. På den ene side set har jeg lyst til det her, men på den anden side set, man har måske lyst til at drikke nogle øl, men man ved, at det ikke er så godt for mikrobiomet. Så må man finde ud af, jamen, hvad er fordelene? Hvad er det, jeg har mest lyst til? Så det ikke bliver noget tvang. Altså, det kan nemt blive sådan noget, og ja, med hensyn til mikrokosmos, så lader jeg selvfølgelig være med at drikke øl, men jeg har rigtig lyst til at drikke øl, for eksempel. Hvis det nu er det, ikke? At det bliver sådan noget, man kan blive indelåst, eller hvad man skal kalde det, at man må ligesom mærke efter, hvornår jeg er parat til det. Også Martinus siger, at hvis man gerne vil være vegetar, hvad han jo siger, det er jo, det er jo sådan, at man lever i det, ikke? I menneskerighed, eller der lever man jo på frugt. Men altså, han siger, at det, der er naturligt for menneskeheden nu, det var at leve en vegetarisk kost. Men han siger også, at man skal gå gradvis. Det han anbefaler, det er, at man går gradvis frem og selv mærker, i hvilken hastighed at man vil gøre det i. Og der kommer han jo heller ikke noget med at en tidshorisont. Der siger han, at det må man selv finde ud af. Man må også, hvad skal man spise inden for det vegetariske? Ja, det er meget individuelt, siger han. Der må man selv finde ud af at mærke, hvad for en kost man har det godt med. Og så altså gennemskue bedrag i dig selv og omgivelserne, fordi verden er jo fuld af bedrag. Og der er det jo igen med skelnævnen. Hvis man ikke har den, jamen, så gennemskuer man ikke bedragene. Så på den måde er det jo... man kan godt opfordre til det, men man kan jo kun tage rådet til sig. I den grad, man har evnen til at efterleve det. Og altså, uselvisk bøn, og det er jo et helt kapitel for sig selv, ikke? Men altså, at man træner sig op i, at man kan altid henvende sig til Gud, og man skal bare, Martinus siger, jeg kan egentlig ikke forstå, at folk de tør at leve uden at bede. Men man skal bare, altså fader vor, siger han, den er en rigtig god bøn, det er den mest fuldkomne bøn. Men altså, og så har han jo skrevet en bog, der hedder Bønnens Mysterium, hvor han gennemgår den bog. Men så er der nogen, der siger, jeg kan ikke bede fader vor, så kommer der så mange tanker, jeg kan ikke koncentrere mig. Jamen, så siger han, jamen, så behøver man heller ikke at bede fader vor, hvis man ikke kan det. Men man kan bare tænke på, hvad er det for problemer, jeg har, hvad er det, jeg gerne vil have hjælp til. Og så bede om det. Og så se, hvad der sker. Og det er jo heller ikke noget, at man skal hjem nede på knæ eller sådan noget, så får man bare ondt i knæene. Og man skal heller ikke, hvad hedder det, man skal ikke tro på det. Man skal bare bede, og så se, hvad der sker. Men det er jo altså en hjælp til, det er jo ikke sådan, at nu beder jeg om det her, altså ligesom på internettet, hvor man bestiller et eller andet, og så regner man med, at der kommer en pakke om nogle dage. Altså det er jo en hjælp til selvhjælp. Det er en, bønnen er jo en hjælp til at blive klogere på at finde ud af, hvordan man skal agere i livet, hvordan man skal håndtere tingene. Men mange situationer, der kan man jo have brug for styrke og brug for opmuntring og inspiration. Og der kan bønnen jo altså være vældig god